Når jeg siger, at jeg er datamatiker, så tror folk, at jeg sidder i en kælder uden noget sollys og sidder og krydder. Og sådan er det jo selvfølgelig ikke. Du lærer, hvordan du koder et program, og så også, hvordan et program det bliver designet. Hvordan ser en computer ud? Hvordan fungerer en computer? Udvikling af apps, både til Android og til iOS. Jeg anskuer et problem, og så finde forskellige måder at løse det på. Det er noget, jeg kan bruge til fremtiden. Noget, som jeg føler, at jeg kan udvikle mig selv med, og jeg har lyst til at arbejde med fremadrettet. Jeg synes, det er rigtig sjovt, at man kan arbejde så kreativt med koden, og man kan udvikle så vidt forskellige ting. Og min drøm er, at jeg gerne vil starte mit eget op, og så få de her idéer ud i den virkelige verden. De studerende de får en masse værktøjer til at løse mange af de problemer, vi har ude i den digitale verden. Det kunne være smartphones, applikationer, Android, iOS, eller at bygge infrastruktur med de store cloud-teknologier eller provider, som vi har derude. Jeg er helt klart en datanørd. Og det er fordi, at jeg synes, det er mega spændende, ligesom når man kan udvikle sin egen idé. For eksempel her, så lavede jeg mit eget spil, hvor jeg brugte en måned på at kode det og tegne billederne og bygge det helt fra bunden af. Det synes jeg var rigtig, rigtig sjovt. Jamen, vi har både tavleundervisning, vi har gruppearbejde, så selvfølgelig selvstudie derhjemme. Og så er det også vigtigt at sige, at vi lærer det altså fra bunden af. Og det er både med computerhardware, det er med programmering og hvordan man strukturerer systemer. Her på uddannelsen, der lærer man at analysere IT-problemstillinger fra den digitale verden. Man skal have lært forskellige programmeringssprog, Java, C#, Python. Så skal man også kunne lære at designe for at skabe de her skalerbare, nemt vedligeholdende løsninger. Vi er jo meget forskellige på den her uddannelse her, men det der samler os, det er jo vores fælles passion for det, vi laver her. Jeg elsker at arbejde i gruppe, fordi at man kan ligesom er et team om at udvikle det her sammen, så man er ligesom sammen om det. Og så det vi fik udviklet, det var et system, der kunne håndtere medlemmer og medlemskaber, og det kunne blive gemt i en database, og vi skulle ligesom præsentere det visuelt, så kunden kunne benytte vores applikation. Det svære ved studiet, det er jo, at man koder, og det er jo nogle sprog, man skal lære. For at komme godt igennem uddannelsen, så skal de studerende væbne sig med tålmodighed. De skal være viljen til at lære, kunne indgå i grupper, og så også arbejde individuelt med de opgaver, der bliver stillet. Studiet var helt klart rigtig svært for mig i begyndelsen, fordi jeg nemlig ikke kom fra den her computerverden af. Men efter jeg ligesom har fundet ud af de her forskellige arbejdsmetoder og de forskellige kodesprog, så føler jeg, at jeg er rigtig, rigtig godt med. For mig er det bedste ved datamatikeruddannelsen, det er, at man skal være kreativ, det er fællesskabet, og så er det, at man får færdigheden til at kunne realisere sine idéer. Når man er færdiguddannet herfra, er der mange jobmuligheder. Man kan blive Android-udvikler, iOS-udvikler, webapp-udvikler. Du kan få job som backend-developer, systemudvikler, programmør. De vil virkelig gerne have fat i os derude. Og mit langsigtede mål, det er helt klart at kunne starte mit eget op.